Skal vi lige se, hvad Lana hun har lavet. Lana. Hvad er det her? Hvad? Lana. Hvad er det? Har du lavet det her? Hvad? Er det dig, der har gjort det der? Hvad? Sikke noget rod. Lana. Hvad? Hvad er det? Er det dig? Hvad? Er det det? Hvad er det her?